Det er Rivière. I dag meddelte formanden for Naalakkersuisut, Kim Kielsen, at vi skal til valg i april. Og vi har så direkte Rivière og med 2 erfarne politikere til at vurdere situationen. Kubik, Vikleister, Bavier, Kahneman. Fra i dag så har der været mulighed for at udskrive valg i, og senest skulle der ske valg i november. Hvorfor udskrives der valg så mange måneder i forvejen? Hvis jeg vil være først, så vil jeg nævne, det er selvfølgelig hans ret. Og så vil han måske også styrke partiet, og det har vi set tidligere, hvor regeringschefen for England prøver at styrke sit parti. Der kan være en meget lang valgkamp, hvis vi skulle senere til valg. Men i forhold til finansloven, så er der en god mulighed for at behandle finansloven til efteråret. Hvad med dig, Gub? Der er kun 2 muligheder. Det er nu eller til efteråret. Og hvis ikke man skal til valg midt i det hele, så er der mulighed for at udskrive valg til efteråret. Men baggrunden, som han selv siger det, så kan jeg godt forstå dem. Og vi kunne måske have regnet ud i længe til, at det bedst vil være at gå til valg her til foråret. Da han nu udskriver valg, hvilken fordel kan han drage af det? I forhold til min vurdering, så har koalitionen undgået en åben eller konflikt for åben skærm med hensyn til fiskeriloven og andre ting, som er vigtige at diskuteres ude i samfundet. Der er store spørgsmål, som så undgås konflikten i. Det kunne jo være, at forårssamlingen, hvis de havde holdt den, så ved vi godt, at valget nærmer sig. Og så vil forskellene træde frem, og der kan man måske forvente konflikter. Men når han nu udskriver valg, kan han skade sig selv. Du sagde selv, at parlamentlederen i England ville have styrket partiet. Når vi ser Randerok, så har han tænkt flere uger, så har han også tænkt over sine argumenter for og imod, og det kan han så drage nytte af. Og det er så også, om han har gjort sig klar til det. Da vi sidst mødtes, at koalitionen her har været flere koalitioner, og at alle partier har været gennem koalitionerne. Denne koalition, som trådte sammen i oktober, har de haft nogle gode samarbejdspunkter. Det afhænger af de øjne, der ser. For eksempel er der givet omkring 1000 licenser på fiskeriloven, og så kan man så se, at nogen har draget fordel af det. Og så det, der vedrører børneområdet og sociale områder, kan så have nogle andre. At der er nogle gode samarbejdspunkter der, men samlet set, så er det vanskeligt at sige, at
de har haft et godt samarbejde på det her punkt. Det afhænger af, hvilken interesse man har i samfundet. Med hensyn til længden af koalitionsperioden, så kan det måske være vanskeligt at se, hvilken der er godt. Der er store spørgsmål. Det er jo der, hvor det begynder nu, for eksempel lufthavnsbyggerierne. Det er dyre projekter. Og så drøftes der også nogle andre ændringsforslag, men der er ikke nogen afgørelser. Så det er vanskeligt at se, om der er nogen lykkes. Men nogle af de mindre vigtige kan man måske vurdere. Jeg kan ikke se det på stående fod, men der er spørgsmål, mener jeg, ikke er gjort færdigt til fristen. Der er fiskeriloven, som har været op og vende flere gange om at ændre den. Vi diskuterede sidste år, også sidste år. Der er bekymringer, der er nogen, der glæder sig eller har nogle forventninger, afhængig af, hvem man spørger. Ændringsforslaget. Er det enige om det i koalitionen? Jeg mener, det er klart, at der er uenighed blandt Siumut og IA. Og med hensyn til det forrige spørgsmål, og med hensyn til, om formanden for Naalakkersuisut kan skade sig, så vil jeg sige, jeg mener, at det bliver vist, at der er store opgaver, som ikke har fulgt planerne. Og det var heller ikke forventet, at det ville blive færdigt inden på valgperioden. Der er nogle af de store spørgsmål, så hvis de havde gjort dem færdige og gået til valg på det, der er flere store spørgsmål, som ikke er færdige, som så skal påbegyndes forfra efter valget. Når der udskrives valg, så går alle forslagene i vasken, kan man sige. Der er sager, som ikke er færdige, som når må påbegyndes forfra. Hvad mener I om fiskeriloven? Uenigheden mellem koalitionen. Kan det være baggrunden for, at der udskrives valg nu? Det er spørgsmålet. Vi kan se, at Siumut og andre er enige om det. Men Naalakkersuisut for fiskeri har trukket lidt land og sat spørgsmål ved, om den kunne godkendes, som den ser ud. Med hensyn til indholdet, så rammer det jo Grønlands økonomi voldsomt. Og så er den ikke udarbejdet færdig. Der er jo flere forslag, som har været udarbejdet. Hvorfor er det så vanskeligt at ændre fiskeriloven? Det er jo værdifulde ting, det drejer sig om. Det drejer sig om mange eller store beløb. Det er ikke kun det. Men fiskeriet er også vigtigt for samfundsøkonomi, for arbejdspladser. Og her, det man kan sige det, som farligt, det er fiskeriloven, som ses, for eksempel med hensyn til at fiske uden, at det går ud over bestandene. Om der er enighed blandt biologerne og politikerne, eller om det er sikret for de kommende generationer. Og koalitionen, det er jo 3 partier. Sara Olsvig, Hans Enoksen
deres budskaber om fiskeriloven. Hvad tænker I om dem? Er det tydelige, eller er det helt tydelige meldinger? Det er jo det, der er forskellen, vi siger, er mellem Siumut og IA. Det, som er den store uenighed i fiskeriloven, tror jeg er, det er Naleraq og på den anden side Siumut og IA. Naleraq har tydeligvis nogle andre holdninger, og de har nogle bombastiske holdninger i forhold til loven. Og med hensyn til ændringen af loven, så er det vigtigt, som det blev sagt før. Og vanskeligheden ved at ændre den, det er formen, at den har kunnet bruges. Det kommende naalakkersuisut skal selv beslutte, om det vil udarbejde en ny, eller om det vil fortsætte med det, eller udarbejde et nyt forslag. Men det er nødt til at fortsætte sagen, og vi må huske på ændringsforslaget. Og efter forelæggelsen af den, det implicerede parter, som har meldt sig ud, og det har også brugt stærke ord, fordi det ikke var inddraget i udarbejdelsen. Og efter valget her, så må den kommende naalakkersuisut at rette op på de fejl, som kan betragtes som fejl. Og så inddrage det interessante, der er omkring loven. Og så måske give sig selv mulighed for, at flertallet i Inatsisartut udarbejder en ny lov, eller indfører en ny lov. Det har fyldt meget med fiskeriloven, og vi vil uden tvivl høre mere om den under valgkampen. Er der andre, I kan forestille jer, som kan de gå til valg på, ud over fiskeriloven? Det er med hensyn til det, der også har været diskuteret og debatteret. Så er der lufthavnen, 3 lufthavne, som koster mange penge. Der forventer jeg, at der må gøres overvejelser, om det skal laves samtidig. Det koster jo mange penge, og jeg forventer også, at med hensyn til sproget, så vil der også blive taget op under valgkampen. Siumut har gennem flere år taget eller krævet, at der indføres grønlandsk i de offentlige. Og jeg mener også, den store fraflytning til Danmark, det vil jeg også, tror jeg, vil blive taget op. Tallene viser jo det seneste år, eller de seneste 5 år, så er der omkring 2.500, der er flyttet. Det er jo hele byer som Uummannaq. Derfor så er det jo mange, som flytter til Danmark og ikke kommer tilbage. Og det må også tages op under valgkampen, at vi som et folk bliver færre og færre. Det er der ingen, der kan fortsætte at leve med. Et land, som fraflyttes, må vurderes, og der må også skabes attraktioner, specielt til nu mister jeg lyden her. Og derudover så er der mange emner at gå til valg på. Når man for eksempel alkoholloven, som blev indført her forleden, den er jeg også helt sikker på, at vil blive taget op under valgkampen.
Og så er der demokraterne, som vedrører hash. Det tror jeg også vil blive talt. Der er nok af emner at gå til valg på. Det jeg vil nævne her, der er ikke mangel på emner til at gå til valg på. Det vi kan forvente, det er det der med, at vi kan også forvente, at der er nogen, der kan lide at høre nogle emner. Det, der bliver spændende efter udskrivelsen af valget, det er noget, der retter som og så til om det kan nå at samle stemmer nok, eller underskrifter nok. Og så er der identitet og selvstændighed. Kan vi også forestille os, at nogen går til valg på. Det er nogle emner, som der ikke er større erfaringer på. Vi ved jo ikke, hvordan selvstændigheden kommer til at se ud. Og det er det, folk at have nogle budskaber, som folk kan lide at høre på. Men det, man kan lægge mærke til, det er, at hvordan betyder det for økonomien med selvstændighed? Det er der ikke nogen, der har nævnt. Det er, hvor skal økonomien komme fra til selvstændighed? Med hensyn til det, man kan lide at høre på. Der sagde formanden for nærliggende, hvor lavt arbejdsløsheden er, hvor økonomien er god og sådan noget. Det er nogle emner, som mange vil gå til valg på. Men det er jo mange, som fraflytter Grønland. Og der er jo mange, som mangler arbejde, og det er også dem, som modtager subsidier eller hjælp fra det offentlige. Og der skal man også være forsigtig med at bruge dem som til at gå til valg på. Med hensyn til det mange, som flytter, det kan selvfølgelig have deres egne grunde eller forskellige grunde til. Og med hensyn til at bo og bebo Grønland, og hvilken overvejelse man gør sig for at gøre Grønland attraktiv med hensyn til at få det fraflyttet tilbage. Sådan skal det selvfølgelig være. Men også det at have det som en arbejdsplads, altså som et sted, hvor man har sit erhverv og har sin økonomi. Den politiske beslutningsdygtighed, det er at have et arbejde, er Grønland attraktiv, og så også et sted, hvor man vil investere sine penge. Der må være åbenhed omkring styringen. Det må man være sikker på. Lad være med at gætte. Der bør den politiske ledelse have en åben politik, som er gennemskuelig, og så også at tage folket som grundlag, og så at gøre vores overvejelser med realistiske grundlag. Det skal jo ikke være sådan, at når man først har fundet noget dårligt at snakke om, så skal man finde nogle gode til. Vi skal finde nogen, som kan sidde, som folk kan følge. Det er meget vigtigt, i hvert fald for det grønlandske folk, at der er nogle rollemodeller, som man kan følge. Det vil også få meget stor medindflydelse. Når valget er færdigt, så er det meget spændende at se, hvordan Inatsisartut er samlet, og hvilke muligheder der er for at danne naalakkersuisut.
og det vi har hørt om af lederen, partilederne, så er det meget tilbageholdende med hensyn til, hvem de kan samarbejde med efter valget. Er det fornuftigt? Det er jo vælgerne, der vælger, hvem de vil vælge. Men vi som vælger burde jo også kunne kræve, hvilken retning er det, I vil søge, hvilken samarbejdspartner I søger, og ikke bare sige, at det hele skal være åbent, at vi kan gøre, som det passer os bagefter. Og det er jo det, som bare vi siger. Hvilken retning er det, partilederne? Det må de kunne påpege. Det, man går bort fra de seneste år, det er, at partierne tager de enkelte sager, og det er meget tydeligt. Og jeg mener, det er vigtigt, og også forhåbentlig, at det, som går til valg, at det kommer med nogle fornuftige begrundelser for, hvordan Grønland skal gå fremad. Og så også, det er meget vigtigt, at vælgerne vælger, i hvilken retning de går. Hvad tænker I? Hvem tror I vil gå foran? Hvis jeg skulle gætte, så forventer jeg ikke de store ændringer i forhold til lederne. Det kan være usikkert, hvem det bliver nøjagtigt, men den måde, vi går til valg på, og den adfærd, vi har det seneste år, har ikke ændret sig meget det seneste år. Der er ikke de store omvæltninger, men dem vi vælger, og så de grundlæggende politiske holdninger, der er. Men på den anden side, når vi ønsker at handle en butik, så vil vi gerne se på, om det er sundt at spise, eller hvad det koster. Og det mener, at det er helt hensigtsmæssigt, at vælgerne også kan vælge på den måde. Det er jo ikke sådan, at alt er åbent. Vi kan ikke tage alle holdninger på en gang. Kan du gætte, hvem der indgår i et samarbejde, hvis ikke der er et flertal for den enkelte parti? Det er meget vanskeligt. Den situation, vi er i, vi har jo sagt tidligere, at det er blevet meget ens. Der er vigtige spørgsmål. Er det bange for at tage nogle klare holdninger til? Og så vil jeg hellere tage stilling til nogle lette emner. I må sætte nogle spørg og være nogle rollemodeller for nogle. Og det er også dem, jeg vil have som grundlag til at gå til valg på. Det er aftenens skrive, jeg fik. Tak fordi I kunne følge med. Og tak til vores politiske observatører for at I kan vurdere eller træffe vurderinger på. Men nu bliver det så valgt den 17. eller en uge efter den 24. april. Det er Inatsisartut, som bliver kaldt ind nu, og det skal afgøre, hvad dag valget skal ske. Tak for i aften.